Vi har de seneste par uger arbejdet med et eksamensprojekt i ComIT, og derfor har min gruppe og jeg valgt tema 3, som handlede om mobning på de sociale medier. Her kan man se en disposition over de ting, jeg vil komme ind på. Indledning, plakat, hjemmeside, konklusion og perspektivering. Som sagt, så har vi valgt tema 3, og det handlede så om mobning på de sociale medier. I den anledning har vi valgt, at vores målgruppe skulle være unge i alderen 10-18 år. Formålet med vores projekt var at stoppe mobning på de sociale medier så meget som muligt. Måden vi så ville opnå dette formål på, var ved hjælp af vores budskab. Vores overordnede budskab i dette forløb var, at man skal passe på med, hvad man siger, da det kan skabe langvarige konsekvenser. Her kan man se et af vores produkter. Det der er nemlig vores plakat. Det billede, man kan se her på plakaten, er et billede, som vi har valgt selv at tage. Eller et billede, vi selv har valgt at tage. Efter vi havde taget billedet, anvendte vi mobilappen Airbrush for at tydeliggøre posteren og gøre baggrunden mere hvid. Og derefter brugte vi computerprogrammet Canva til at ændre farverne på billedet lidt mere og tilføje nogle filtre. Og til sidst benyttede vi os så af programmet GIMP for at ændre billedkompositionen og for at tilføje noget tekst. Vi valgte, at farverne på vores plakat skal være nogle kolde blå farver. På den måde vil det skabe en trist effekt. Vi gjorde brug af KISS-modellen, da vi skulle lave vores plakat. KISS-modellen står nemlig for Keep It Simple Stupid og går ud på, at vores produkt skal være så simpelt som muligt. Vi valgte ikke at bruge for mange forskellige nuancer og farver, da dette kunne fjerne fokus fra vores budskab og skabe en masse støj. Budskabet i vores plakat er, at man skal passe på med, hvad man siger, da det kan skabe langvarige konsekvenser. Vi kan her på vores på vores plakat se, at vores model er en ældre person, men han er stadig påvirket af de ting, han blev kaldt, og det har så skabt nogle konsekvenser for ham. Vores andet produkt er denne hjemmeside, som man kan se på skærmen. Vi valgte, at vores hjemmeside skulle være et sted, hvor man kunne komme ind og skrive sin egen personlige historie. På den måde ville mobberen se, hvilke effekter det kan have på personen. Vi brugte programmeringssiden Wix til at lave vores hjemmeside. Vi gjorde igen brug af KISS-modellen, da vi ikke ville have for mange farver, og da vi ikke ville skabe støj. Perspektivering og konklusion. Jeg har personligt valgt at perspektere dette med det forløb, vi havde tidligere i år, som vi kaldte for grafisk design. Det har jeg valgt, da vi i dette forløb lærte at bruge alle de her forskellige programmer, som vi valgte at bruge i vores produkter. Alt i alt så var det her en meget lærerig oplevelse.